med den her sang. Tak for det, Katrine. Blachman, vi starter med dig. Altså, det er sat mig modigt at vælge det mest slidte audition-sangnummer nogensinde. Altså, det må man sige, ikke? Det virker jo vanvittigt datet, men altså, men okay, det kan godt være, at du ikke kan lide DJ-frisører, der står der uden ledninger, men altså, jeg ser en pianist, der spiller, når du lader som om du spiller. Hvad er det for noget playback? Altså, der skal slå hårdt ned der. Det er sat mig dårlig smag. Det er fuldstændig uacceptabelt. Punkt 1. Det gør man ikke. Det gør man ikke. Man sætter ikke en playback-ting op, bare fordi det er lidt rose på et fly. Det er ikke fandme dårlig smag. Nu må vi stramme op. Men du kan da godt synge, men du kommer ikke med så meget. Altså, det her, det er benhård konkurrence. Det er benhård konkurrence, det her. Og sidste ting, det er benhård konkurrence. Vi har kun plads til dem, der kommer med noget rigtigt. Blackman, bliver du nogensinde tilfreds? Prøv at høre, den tredje ting. Det skal være så godt, Blackman. Jeg bliver rigtig tit tilfreds. Og det er jo, prøv at høre, og den måde med sønnen, de børn skal jo ikke bestemme, hvad mor og far skal lave. Mor og far skal sgu da ikke gå ind i et talentshow, fordi spørger børnene, hvad er det. Skru ned for den der også. Kære venner, tiden er simpelthen løbet fra os. Pernille, helt kort. Det bliver helt kort.